Jeg har lavet en æblekage med varme krydderier og en sprød havrecrumble. Start med at slå æggene ud i en rørskål. Tilsæt sukker og brun farin. Det skal piske indtil det er lyst og luftigt ved høj hastighed. Det tager omkring 5-10 minutter. Smelt smøren. Og lad det køle lidt af på spisebordet, inden du tilsætter det til æggene, imens du pisker. Tilsæt de tørre ingredienser. Og rør indtil du har en homogen kagedej. Skræl æblerne. Og skær dem i grove tern. Tilsæt et par spiseskefulde hvedemel til æblerne. Det gør, at de ikke falder lige så meget til bunds i kagedejen. Vend æblerne rundt i kagedejen. For en kagering med bagepapir. Jeg krøller altid papiret, fordi så er det nemmere at få ned i formen. Og kom derefter kagedejen i. Rist mandlerne let ved mellemvarme. Kom alle de øvrige ingredienser ned til det stuetempererede smør, og æld indtil der ikke er flere smørklumper. Fordel derefter oven på kagen. Bag kagen ved 180 grader i almindelig ovn i ca. 50 minutter. Husk at tjekke undervejs, da alle ovne bager forskelligt. Når en nål kommer ren op af kagen, er den færdig. Jeg håber, du har fået lyst til at bage med.